PCB Shintech, en velkendt producent af avancerede kredsløbskort, er placeret i Shenzhen, Kina. Vi ejer fuldautomatiserede produktionsfaciliteter til PCB med en månedlig kapacitet på 40.000 kvadratmeter til produktion af ubestrukne PCB og 10 produktionslinjer til PCB-samling. Med 2 årtiers erfaring excellerer vi inden for høj kvalitet og rettidig produktion af PCB og PCBA med hurtige omløbstider, prototyper og planlagte leveringer. Vores forpligtelse strækker sig til forskellige avancerede PCB-kompleksiteter, lige fra stive til fleksible, aluminium til keramik, RF mikrobølge til HDI og tykke kobber PCB'er. Vi specialiserer os i at levere topmoderne løsninger inden for kommunikation, industriel kontrol, medicinsk teknologi, bilindustrien, luftfart og militærindustrien samt andre industrier. Vi har stolt serveret vores kunder ved at prioritere kvalitet, leveringstider, teknologi og service. Kvalitet er vores fundament og højeste prioritet. Vi er ISO 9001, ISO 14001, UL og TS 16949 certificeret, hvilket sikrer ensartet kvalitet i alle vores produkter. Vi overholder strenge IPC 600 klasse II eller højere standarder. PCB Shintech, din betroede partner for innovative, pålidelige og omkostningseffektive PCB-løsninger, er her for at støtte dine PCB-behov fra koncept til marked. Kontakt os i dag, og lad os omsætte dine idéer til virkelighed.